Under royal bevågenhed af kronprins Frederik blev årets DM-finaler i kørestolstennis søndag afviklet i Allerød Tennisklub. I kvindernes finale stod klubkammeraterne Louise Villerslev Olsen og Malene Olesen over for hinanden. Kampen blev meget tæt i andet sæt, men i sidste ende kunne Louise Villerslev Olsen fortjent få hængt guldmedaljen om halsen. Men ambitionerne for KB-spilleren rækker til mere end blot DM-titler. I år arbejder på at prøve at kvalificere mig til de paralympiske lege i 2016 i Rio. Og kvalifikationen løber fra slutningen af maj i år til slutningen af maj næste år. Og så skal man så se, at man ligger højt nok rangeret til, at man kan komme med. Konkurrencen er dog benhård i international kørestolstennis. Der er nogle nationer, som simpelthen investerer rigtig meget i kørestolstennis, og hvor det er ret prestigefyldt for dem. Så der er nogen, der har det som job og træner 20 timer om ugen og turnerer lige så meget, de vil, og formidler til det. Også finalemodstanderen Malene Olesen forsøger at gøre sig på international plan. DM-finalen er en vigtig del i forsøget på at få hævet deres niveau. Det er på en måde måle, hvor langt vi egentlig er kommet til at spille hinanden ud. Og hun kom bare bedst fra start i dag, som hun også gjorde sidste år. Men jeg synes, det fungerer rigtig godt, og jeg synes, at vi er blevet bedre til at takle, at vi egentlig også samarbejder hele tiden, også på banen, når vi spiller kamp. Til daglig træner de to finalister sammen i KB Tennisklub. Det er en kæmpe motivationsfaktor for at holde niveauet og humøret oppe. Fordi det er ikke lige let altid at prøve at blive bedre til noget, der er rigtig, rigtig svært. Så vi er en god støtte for hinanden, og vi er gode til at se, hvad vi gør godt og skidt i kampe, men også til at se, hvordan vi kan lære at hjælpe hinanden under kampe via vores træning. Det gør altid meget, meget lettere. Både det, at man har en fast træningsmarker, og man deler udgifterne til træning og sådan nogle ting. Også det, man har en at rejse med, som man kender, og en at spille dubbel med til turneringerne, så man ikke skal ud og finde en anden en. Det er helt uvurderligt, at man har en anden, der prøver det samme.